Hej. I den her video vil jeg vise jer, hvordan man bruger programmet Deep Sky Stacker. Programmet ser sådan her ud, når man åbner det. Det er relativt simpelt at bruge. Det arbejder hurtigt og effektivt, så på den måde er det en mega god måde at hurtigt få stacket en masse billeder. Programmet er relativt simpelt, så vi skal indlæse forskellige typer af billeder. De er ligesom listet her i den rækkefølge, vi skal indlæse dem. Vi skal have nogle billedfiler af den tåge eller stjernehob, eller hvad vi nu har observeret. Så skal vi have nogle dark-filer til at kalibrere. Vi skal have nogle flatfelter. Vi skal have nogle dark til vores flatfelter. Og så skal vi have nogle bias-filer. Og den måde, det fungerer på, det er simpelthen, at man klikker her på den passende tekst. Og så skal vi finde de bias-filer, som vi gerne vil finde. Jeg har placeret mine her på mit skrivebord, og jeg har tænkt, at vi skal kigge på roset-tone. Så jeg går ind i roset-tone og bias, og så vælger jeg alle mine bias-filer her. Sådan der. Så indlæser den alle filerne. Så kan jeg tage den næste. Det er dark flats, og den har allerede fundet sti til min dark flats, eller så navigerer jeg bare til dem på samme måde. Jeg vælger dem alle sammen og indlæser dem. Så nu kan vi se her, at jeg har bias offsets frames her 100 styks. Jeg har dark flat frames 20 styks. Så skal jeg have nogle flat frames. Dem har den også fundet her. Nu har jeg også 20 flat frames. Så skal jeg have nogle dark files. Og de er også automatisk fundet her. Dem indlæser vi også. Der er 25 styks. Og så skal jeg have nogle billedfiler. Og mine billedfiler, de ligger her. Bum. Der var 180 styks. Og det er faktisk lidt snyd, fordi jeg har faktisk en dag mere, hvor der også ligger en stribe. Sådan der. Så der er 118 i alt. 25 dark frames, 25 flat frames, 25 dark flat frames og 100 bias frames. Så er vi sådan set klar til at finde ud af at få dem her stacket. Det første vi skal gøre, det er at vi skal registrere alle billederne. Og inden vi går i gang med det, så er det en god idé lige at klikke på Advanced her, og så sige Compute the number of detected stars. Den trykker vi på, og så siger den finder 88 stjerner. Så kan vi, enten kan man slå den her fra, og så kan man selv justere, tærsklen for, hvornår den skal kalde noget en stjerne. Og vi vil gerne have i nærheden af 100, det er optimalt. Så går det relativt hurtigt, og vi har en rimelig stor hit rate på det. Hvis vi hopper tilbage, så er der forskellige ting, vi kan slå til her. Vi kan slå automatisk detektion af hot pixels til, det kan være en fordel, og det er fordi, vi har indlæst det hele. Når vi er klar til det, så trykker vi OK, og så går processen i gang. Og først så laver den en master bias frame, og så bagefter laver den dark flats og darks og flat frames, og så begynder den at tjekke de andre. Det tager lige lidt tid, så jeg pauser lige videoen, indtil den er færdig med det her. Så blev Deep Sky Stacker færdig med at stacke billederne, eller registrere billederne. Nu vil vi gerne finde ud af kvaliteten af dem, og vi kan se, fordi vi indlæste vores bias frames først, så ligger de først her i listen. Så det vi gør nu, det er, at vi sorterer lige efter kvalitet med den største eller bedste kvalitet først. Så nu har vi sådan set vores light frames øverst, fordi det er de eneste, der har fået tilskrevet en kvalitet. Hvis vi klikker på det første, så kommer der et billede op her, og de her billeder er det, man kalder lineær tilstand, så vi kan faktisk ikke se noget som helst andet end enkelte stjerner, som nok er overeksponeret på det her billede. Det vi lige skal tjekke her, udover at vi selvfølgelig skal tjekke kvaliteten, og den kunne godt have været højere på de her billeder indrømmet, så skal vi lige tjekke, at det passer med størrelsen af den chip, vi tænker, vi har brugt. Min den er 3008 x 3008 pixels, så det ser rigtig nok ud. Vi skal tjekke, at eksponeringstiden er, som den skal være. Jeg havde 270 sekunder, så det ser også ganske fornuftigt ud.
Det næste, man kan gøre, det er, at man kan lige scrolle ned igennem listen her med quality, og hvis der er nogen, der sådan falder helt af på den, så kan man faktisk gå ind. For eksempel den sidste her, vi kan se, den har kun en kvalitet på 17, så den er ikke særlig god, så den kan jeg sådan set untjekke her. Jeg kan også bare have fjernet fluebenet herover, det kan vi gøre for den næste. Så bliver de 2 frames, vi kan se, tallet tæller ned, når jeg fjerner et flueben, så på den måde, så kan jeg pille data ud. Så skal jeg vælge en frame, som jeg gerne vil have som en reference, og jeg kunne vælge den øverste her, og det gør jeg ved at højreklikke og sætte flueben i den, der hedder Use as Reference Frame. På den måde, så bliver de andre billeder, de bliver tilpasset i forhold til den her. Det næste skridt, det er, at vi vil gerne finde ud af, hvordan de andre billeder er forskudt i forhold til den her, for der kan jo forekomme forskydninger undervejs. Nogle af forskydningerne vil vi faktisk gerne have. Det skal vi nok snakke mere om, når vi skal til at snakke om, hvordan udstyret fungerer. Så trykker vi på Compute Offsets, og igen, så løber den alle billederne igennem, en for en, og I kan se her, Estimated Time, det tager omkring 48 sekunder. Så jeg sætter den lige på pause igen, og så kommer jeg tilbage, når den er færdig. Nu kan vi se, at nu har jeg fået beregnet offsets. Der er kommet tal i de 3 kolonner her, og den første, den hedder sjovt nok 0, fordi det er den, vi arbejder i forhold til. Så kan vi se, at der er små pixels offset i alle mulige retninger her, ned igennem det hele. Nogle af dem er voldsomt store forskydninger. Det kan være fordi, der er tale om billeder, der er taget efter et meridianflip, hvor det hele er vendt på hovedet. Vi kan se, at vinklen er næsten 180 grader. Det sidste skridt, det er at få lagt alle vores billeder sammen og få lavet en såkaldt stack. Til det, der klikker vi på den sidste røde knap her, Stack Checked Pictures, og så får vi en ny værdi, eller en ny menu op her. Så siger den, jamen, der er forskellige, billeder. Vi har 116 billeder i vores stack. Det svarer til 8 timer og 42 minutters billeder. Og så fortæller den ellers, at vi har lagt diverse forskellige ting og sager ind, og at de forskellige eksponeringstider matcher hinanden. Så den er tilfreds. Vi kan gå ind og redigere stacking settings til, hvordan vi gerne vil have det. Om det er standard mode, eller mosaic mode, eller hvad vi egentlig gerne vil have, den skal gøre. Mosaic mode plejer at være det, der fungerer bedst. Herinde der kan vi også lave drizzling. Det kommer vi nok ikke til at snakke om, hvad gør det, men der findes masser af videoer om det på det store internet. Så kan vi bestemme, hvad den skal gøre med forskellige ting og sager. Alle de her forskellige modes, den kan gøre forskellige ting med vores billeder. Det er ikke så vigtigt lige i første omgang, hvad de forskellige ting gør. Det kan man altid give sig til at lege med bagefter. Men vi er godt tilfreds, så vi trykker OK, og så trykker vi OK her, og så går den ellers i gang med at stacke alle de forskellige billeder. Det vil sige først bias frames, så dark flat frames, så flat frames, så dark frames. Så laver den kalibrering på light frames, og så til sidst så stacker den alle light frames. Og det tager lidt tid, så jeg sætter igen lige på pause. Så kan vi se, at den er blevet færdig, og nu har menuen skiftet hernede, og jeg har fået sådan et mærkeligt udseende billede, og vi kan se, at der er et eller andet spændende på billedet. Så er jeg sådan set færdig, og vi kan se, at den har gemt billedet her af users, bla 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 bla, 2026 12 27 autosave.tif. Det er den fil, vi skal ind og finde nu, og vi kan se, hvor den ligger hen. Vi skal ikke gøre noget ved den herinde, vi skal sådan set bare lukke programmet. Og så spørger den, om vi vil gemme noget til de her fillister, og nej, det vil vi ikke. Vi ser, jeg har allerede åbnet mappen, og den ligger lige her. Så er vi sådan set færdige med Deep Sky Stacker. Vi ser, for hver fil, vi havde, hver datafil, så har den genereret et lille tekstdokument med informationer om filen. Det er sådan, at hvis man skal analysere dem igen, så kan den lynhurtigt hente al den her information frem. Det eneste, vi skal bruge, det er den, der hedder Autosave. Den ligger her. Det er vores target. Det var alt om Deep Sky Stacker. Jeg håber, I kan få det til at virke.